Altså visuals og sådan den form for udtryk eller sådan noget, er ikke noget jeg sådan har personligt har dyrket lige så meget som jeg har dyrket musik, og har ligesom ikke kommet ind i alle mulige underlige sideveje til det og sådan noget. Ikke været noget af alle mulige underlige ting, men der er jo nogen der har ligesom sat sig mere i mig end andre, og jeg synes tit så det, det er jo dem, der kan få dig til at mærke et eller andet. Og det er tit de lidt uhyggelige, synes jeg i hvert fald. Eller sådan dem, der skræmmer mig. Det kan meget godt... Ligesom det, der går ind og rører et eller andet i mig, tror jeg, når det er noget, et eller andet underligt, noget mærkeligt, eller noget weird. Jeg tror også helt overordnet, sådan, så er mit forhold i hvert fald, at det er sådan, altså til det visuelle aspekt er jo ligesom at vi beskæftiger os med musik, altså at det er et udtryksform, altså eller en udtryksform. Og det er i hvert fald noget jeg er meget bevidst om, sådan hvordan eller at ja, at det bare er et virkelig kraftfuldt sådan udtryksfelt, altså og specielt kombineret med lyd selvfølgelig, ikke? Jeg tror sådan i tråd med at altså at der er mange musikere som har det på samme måde og bruger det på en altså jeg synes de fedeste visuals eller film og sådan det er ofte når det også bliver kombineret med en musikalsk dimension som kan ligesom kombinere de her to dimensioner af følelser og udtryk. Og der er Björk et sindssygt godt eksempel for videoen Hunter. Ja, Björk kan ligesom alt, eller viser tit et eller andet, som man ikke vidste. Man kender godt til at være glad og til at være ked af det. Det har man ligesom prøvet. Men noget af det, som for eksempel den her video er, den er sådan et andet sted. Og så går de der ligesom idéer, man har om, hvad der er rart og hvad der er dårligt, det går lidt tabt i det der, og det flyder ligesom sammen. Og det i videoen, der er ligesom Björk, der synger, det er sådan en opzoomet kamera på en to, hun er helt skaldet, og så helt, det er rimelig pervers på en eller anden måde. Ja, og så synger hun, og Björk er en meget, meget, meget smuk kvinde, og hendes sange er meget, meget flotte, og det kommer ind i det der, ind i det der billede, hvor det hende, der står og synger. Og det giver et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Altså, det gør mig ikke i et godt humør. Det gør mig heller ikke. Nogle gange skræmmer det mig lidt. Og sådan noget. Og det hænger jeg så lidt fast i, tror jeg. Ja, jeg tror også lidt, det skræmmende i den video er jo det der fremmedgjorte, ikke? At den er sådan så alien-agtig. Og at man alligevel også så nærværende. Og det var igen de der kontraster, altså med, som bliver så forstærket af hinanden. At hun er der, og hun er meget nærværende og utrolig fremmedgjort. Utrolig sådan steril også, og sådan Og så er der en anden video, vi har valgt. Det er Aphex Twin. Også en musikvideo, hvor det er ligesom, jeg tror det er et kamera, der bliver sat op på forsiden eller forruden af et tog. Der kører en eller anden storby i Japan. Og man kører bare den, noget er zoomet lidt i sådan, eller hvad hedder det, spolet i højt tempo. Og så kører man ligesom bare igennem den der by, og der er så mange store bygninger. Alle mulige moderne og meget futuristiske ting. Sådan bygningskomplekser og sådan noget, men der er ikke, man ser nærmest ikke det eneste menneske. Og man kører bare der igennem men det er sådan oppe på sådan en bro nærmest hele vejen igennem. I klippet. Ja, præcis. Den bliver klippet ind bag. Ja, og det er også vildt uhyggeligt. Lidt på samme måde, det er meget, sådan, det er meget kynisk. Og den viser et eller andet der er sådan en tomhed over det. En hel by, der er bygget af mennesker. Og sådan menneskeskabt, og det ligner sådan en gudeverden nærmest, med de der helt rene glasbygninger, der ligesom
står så klart, og så er der bare ikke det eneste menneske. Man kører bare det her, og det er meget mekanisk, og det er meget industrielt på en eller anden måde. Ja. Og det gør, det er jo, det opstiller lidt det der, ja, det menneskelige kosmos, vi sådan har skabt, hvor der ikke længere nærmest er nogen konflikt, eller nogen valg, eller nogen, altså sådan, eller ja, den der futuristiske civilisation, som sådan er, ja, altså tabt i et eller andet kosmos, ikke? Og det gør jo så også, det gør så meget, meget gældende på sådan, på os, altså nogle personlige situationer i mange tilfælde, ikke? Altså, synes jeg. Og musikken der, det er jo sådan noget elektronisk måde, det er meget sådan intenst og sådan prikkende og sådan noget, og det fungerer også på en eller anden måde, på en vild måde sammen med, ja, det klip der og den musik. Og elektronisk, det der elektroniske aspekt, det har også et eller andet mærkeligt over sig, det har også det der uhyggelige over sig lidt, fordi det, hvis man spiller på en guitar, så kan man ligesom, du slår den anden, og så kan du ligesom føle dig frem til det, og størstedelen af ligesom, at musik er jo koder og sådan noget, og det man kan gøre så meget med elektronisk musik, og der er så mange sider, der man ikke kender, hvor at når man har spillet guitar i lang tid for eksempel, så lærer man på en eller anden måde at kontrollere sit instrument. Og det er noget, som kan være farligt, tror jeg. Og få kontrol over det. Og få struktur på de ting, man laver. Fordi så kan man ligesom kun nå noget, der er lige så stort, som hvad man selv er. Og hvis man gerne ligesom vil opnå noget, der på en eller anden måde er lidt større, så skal det ligesom kunne tage en væk. Og så skal man ikke kunne have kontrol over det. Og nogle gange, ved at sidde og rode med elektroniske elementer og sådan noget, så kan der komme ting ud af det, man slet ikke kunne have tænkt sig til. Og det... Ja, det er vildt. Og vores sidste klip, som vi også lige har sådan valgt at tage med i dag, det er en live performance af Arcade Fire, som spiller i Neighborhood 3, Powers Out. Og grunden til, at vi har taget det med, det er også, fordi det lidt står i... ikke i kontrast, men sådan samspil, eller i hvert fald forlængelse måske lidt af den her... i hvert fald tanken bag, men Aphex Twins, som ligesom præsenterer den her det her uhyggelige kosmos nærmest, og den her problemstilling, som det jo på en eller anden måde er, eller, hvor Arcade så ligesom også går ind i den her sang og det her album, men sådan og forholder sig så også til til den situation. For det første, så den live performance, den sprudler bare så meget af liv og energi, som at og lidt et modsvar og sådan et opgør med, at de råber and the power's out in the heart of man, take it from your heart, put it in your hand. Og ja, simpelthen det her med, at der er en eller anden mistet energi, eller det er lidt, man kan tolke det på flere måder, men jeg tænker det i hvert fald sådan, at ja, det man i hvert fald kan sige om det der, det er utrolig sådan action, hvad skal man sige, opfordrelse, ikke? Altså, ja. Put it in your hand. Ja, hvor det andet måske, der er sådan en følelse af opgivelse over noget af det, over FX Twin og det der kolde, den der kolde verden, og sådan, det er helt livløst, og det er en Det er sådan en tanke, som er fucking spændende at lege med og prøve af. Sådan fuldstændig dødhed, nærmest. Og så har Arcade Fire måske det lige modsatte, som også er vildt fedt at gøre sig i. En meget, meget, meget glædebekræftende eller sådan lykkelig musik på en måde. Er meget vitalistisk, ikke? Altså kommer virkelig... Ja, sådan nægter bare på en eller anden måde det der opgivende scenarie, altså sådan, fandme nej. Det er ret fantastisk, altså, ja, at også udforske de sider af musikken, som kan være der, fordi så vi startede med at tale om, at der er noget utroligt interessant, og også, altså, vi kan ikke længere definere, hvad der er smukt eller godt eller noget, men hvordan at der bare er noget
pisse interessant i begge dele af, af historien, ikke? Eller... Men prøv at se det, og så se om det er godt eller dårligt. Jeg ved ikke, om det er noget af det. Ja, vi kan godt lide at se det i hvert fald.